Det er velkendt, at kaktusser ikke kræver meget vanding, og de har faktisk godt af at tørre ud mellem hver vanding. Overvander du din kaktus, og står de fugtige for lang tid, så vil det skade rødderne, og de vil rådne. Kaktus har brug for vand cirka hver eller hver anden uge, alt efter hvor varmt de står. Hvis du har mulighed for det, så stik en finger i jorden, og jorden tør de øverste par centimeter, så kan det være tid til at vande. Sørg for kun lige akkurat at tilføre nok vand til, at vækstmediet bliver vådt. Kaktussen kan ikke tåle at stå og søbe i vand. Om vinteren, når væksten går i stå, så kan nogle af de helt store kaktus faktisk undvære vand i flere måneder. Ligesom andre sukkulenter, så kræver kaktus ikke lige så meget gødning som de andre planter, du har i stuen. Gød vil hver anden eller hver tredje vanding i vækstsæsonen, men undgå helt at gød om vinteren. Mængden af gødning kommer helt an på, hvilket produkt du bruger, så kig på brugsanvisningen.